Vi får ofte det spørgsmål, hvad er negative grise? Og grunden til, at vi får spørgsmålet, det er, at folk køber grise ind fra et sohold, hvor soholderen siger, de grise, du får, de er negative. Men min besætning, i min aftagerbesætning, der er prikken på PRS-kortet, den er jo rød. Og det er den også på soholdet. Så hvorfor er det, at det kan passe, at soholderen siger, de grise, du får fra mig, de er negative, når soholdet har en rød prik på PRS-kortet? Så første trin for soholderen er at finde ud af, om grisene udskiller virus. Det finder man så ud af, at det gør de ikke. Og det er typisk der, at soholderen siger, at det er jo negative grise, du får fra mig. Men for at det kan passe ind i SPF-systemet, der opererer man jo med tre farver. Rød for positiv, gul for under sanering og grøn som negativ. Der er første trin for, at man kan få en gul status, det er, at man også har taget blodprøver af indkøbte polte, der var negative for PRS, som så har gået inde blandt søerne i minimum en måned. Dem har man taget blodprøver af. Og søerne kunne ikke smitte poltene. Når man gør det, så bliver besætningen gul, altså under sanering. Når soholderen kan gøre det igen 6 måneder senere, altså igen købe polte ind, sætte dem ind i soholdet, lad den gå der en måned, tage blodprøver af den, og de fortsat er negative, så kan soholdet blive grønt. Og for dig som aftager, gælder den regel altid, at du kan ikke have en bedre status end din leverandørstatus. Men hvad så med mig som slagtegriseholder, som aftager? Ja, jeg har to muligheder. Enten så totalt sanerer man, når soholdet er negativt, eller også så gør man det, at man følger takten i soholdet og laver også en delsanering. Men det er ikke så lige til. Under alle omstændigheder, så kræver det planlægning. Og her gælder den regel, der gælder i alle sammenhænge, at det er 100 gange nemmere at lave det rigtigt første gang. Held og lykke ved at komme af med PRS.